Velkommen på yogamåtten. Velkommen til en omgang selvkærlig yin yoga. Start med at sætte dig godt til rette. Juster kroppen ind i perfekt balance. Luk dine smukke øjne. Og vend opmærksomheden indad. Tag et par dybe åndedræt. Og ind gennem næsen og ud gennem munden. Ind gennem næsen og ud gennem munden med et lille suk. En gang til. Sidste gang. Forestil dig nu, at solen stråler lige over dit hoved. Solen, den her lysende stjerne. Ingen varme, bare lys. Lige over dit hoved. Forestil dig, at lyset stråler ind gennem dit krone. Ned gennem det tredje øje. Ned gennem halschakret. Og ned til dit hjertecenter. Forestil dig denne her stærke, stabile lysstråle fra toppen af dit hoved og ned til dit hjertecenter. Mærk, hvordan hjertet fyldes af lys. Og hver gang du indånder, bliver lysstrålen kraftigere. Og lyset fortsætter fra hjertet ned til solar plexus. Ned til dit skød. Og helt ned til spidsen af halebenet. Mærk denne her kraftige lysstråle fra toppen af dit hoved og hele vejen ned til spidsen af halebenet. Og mærk, hvordan lyset spreder sig ud i hele kroppen. Hver en celle i din krop er badet af lys. Det fineste, reneste hvide lys. Og lyset stråler ud fra din krop. Du er omgivet af en boble. Strålende kugle af skinnende hvidt lys omgiver din krop indvendigt og udvendigt. Det her, det er dit guldæg, dit lysende sted, her hvor du kan blive ladet op, lyst op, oplyst. Her er du beskyttet i denne her lysboble. Det er kun positiv energi, der kan trænge igennem.
Og sid lidt herinde i din lysboble, din lyskugle. Mærk dit indre lys. Mærk, hvordan du er strålende. Dit indre lys skinner, kommer fra hjertet og spreder sig ud i hele kroppen, uden for kroppen. Men herinde beskytter du din energi. Værner om din energi. Nærer din energi. Det er dit sted, som du altid kan vende tilbage til. Læg hænderne på hjertecentret. Bøj panden ned mod hjertet. Blink øjnene åbne. Og rejs hovedet op. Placer højre hånd på venstre knæ. Twist mod venstre. Skønt rygsøjle twist. Øjnene er lukket, og du bliver i denne her energi af lys, varme. Og kom tilbage til dit centerlinje. Twist til den anden side. Og kom tilbage til dit centerlinje. Inderen lad venstre øre falde ned mod venstre skulder. Og langsomt lad hovedet rulle forover på en udånding. Og inderen tilbage. Har du lidt halløj med nakken, så kører du kun op til skulderen her og kører lige over til den anden skulder. Eller så kører du bare stille og roligt hele vejen rundt. Tilbage på en indånding og frem på en udånding. Langsomt nakkemassage. Langsomt og nænsomt. Selvkærligt. Og næste gang dit hoved hænger frem på en udånding, hold en lille pause og drej den anden vej rundt. Frem på en udånding, tilbage på en indånding. Mærk fornemmelsen. Lyt. Måske kan du høre, det knirker og knager lidt.
Næste gang dit hoved hænger frem på en udånding, hold en lille pause. Og rejs ansigtet op. Kom op og sidde på hælene. Og løft brystet frem og op på en indånding. Og rul tilbage på en udånding. Åbn på en indånding og luk sammen på en udånding. Åbn dit hjertecenter. Spred din hjerteenergi. Lad dit indre lys lyse. Og tag vare om din energi. Værn om din energi. På en udånding. Åbn på en indånding. Og luk sammen på en udånding. Ja, bevidste skifte mellem at være åben, givende og lukket, beskyttende. Mm. Mm. Når du indnævner til lodret, spred knæene, kom ned i en bred child's pose. Tag din højre arm og stik ind under den venstre arm bag om skulderen, så du har en bred child's pose med et twist, rygsøjle twist, åbning af brystkassen her i venstre side, og fald til ro her. Skaber mere plads til de indre organer, mere plads til lunger og hjerte, mere plads til livskraft, chi, prana, mere plads til det livgivende åndedræt.
Og lad venstre hånd komme i gulvet her. Panden i gulvet, og du kan lige justere knæene, hvis du har behov for det. Inden du twister om til den anden side, så venstre arm ind under den højre, og højre arm hvilende bag ryggen. Juster dig ind i stillingen. Med denne her åbning af højre side af brystkassen. Fokus for yogasættet her er hjertecentret, hjerteenergi. Skabe mere plads til dit hjerteenergi. Og lad højre hånd komme i gulvet. Kom op på alle fire. Indånd, svej ryggen. Og udånd, rund ryggen. Vi tager lige et par omgange. Bevæg rygsøjlen. Åbn. Og luk. Åbn dit hjertecenter. Og pas på din energi. Alt er energi. Din opgave er at værne om din energi. Gør mere af det, der lader dig op, mere af det, der gør dig glad. Indånd til vandret. Placer højre underarm i gulvet. God afstand mellem knæene. Stræk venstre arm ud. Placer panden på højre underarm. Og lad hjerte, brystkasse, mave synke ned mod underlaget. Nyd det her stræk ned langs din hjertemeridian, ned langs indersiden af venstre arm. Åbne op og balancere fastlåst energi. Sætter flow i systemet. Flow af chi. Livskraft. Måske kan du ligefrem mærke, at det summer lidt. Og du ligger bare her og lader tyngdekraften gøre arbejdet. Hjertecentret, der
synker ned mod underlaget. Melting heart. Lad hjertet smelte. Mm. Og du kommer stille og roligt tilbage. Vi laver lige et par enkelte omgange af kat-ko igen. Svej. Rund ryggen på udånding. Svej på indånding. Indånd til vandret. Placer venstre underarm i underlaget. Stræk højre arm ud. Lad panden hvile på underarmen og lad hjertecenter, brystkasse, mave synke ned mod måtten. Denne her øvelse er også fantastisk, hvis du sidder meget foran en computer eller en smartphone. Går og hænger lidt i skuldrene. Og vi får skabt noget længde i kroppen, noget plads og foldet dig ud. Så du kan tage din plads. Så du kan lade dit indre lys skinne. Når du går og gemmer dig, gør dig selv mindre end du er. Du må nemlig gerne fylde noget. Melting heart. Lad dit hjerte smelte ned mod underlaget.
Og træk din højre arm til dig. Kom ned i Child's Pose. Panden i gulvet og lad armene hvile under fødderne. Og du ligger bare her som et lille bitte frø under jorden. Du ligger bare her og værner om din energi. Du bliver klar til at spire. Klar til at blomstre. Men lige nu ligger du bare helt stille. Og læg hænderne i underlaget. Kom op. Læg dig fladt på maven. Et øjeblik, inden du kommer op i svensken. Stød frem med albuerne. Åbn brystkassen, åbn hjertecentret. Nyd denne her blide bagoverbøjning i bunden af rygsøjlen. Det er en aktiv stilling. Flyt din opmærksomhed til åndedrættet. Det helt naturlige flow af indåndinger og udåndinger. Følg luften, som den bevæger sig ind af din næse, ned i dine lunger, ud til hver en celle i din krop. Følg udåndingen. Mærk, hvordan kroppen bevæger sig i takt med åndedrættet. Udvider sig lidt på indånding og synker lidt sammen på udånding.
Og lad panden komme i gulvet. Lig her et øjeblik. Og skub dig langsomt op og sidde. Sæt dig godt til rette. Bare lige et øjeblik. Mærk effekten. Det her yogasæt. Mærk din indre flamme, dit indre lys. Mærk kuplen af lys omkring dig. Og husk på, at alt er energi. Din opgave er at værne om din energi. Dosere den og bruge den på det, der giver dig glæde. Samle hænderne foran hjertet. Bøj dig for dig selv. Jeg bøjer mig for dig. Namaste.